Så jeg siger generelt nej til rigtig meget tv, jeg bliver tilbudt. Og det er ikke noget at gøre med, at jeg er fin på den. Det er noget at gøre med, at jeg ved godt, hvor på listen jeg er. Ja, så jeg ved godt, hvis jeg bliver tilbudt et tv-program, jamen, så er det jo ikke længere et godt tv-program. Jamen, så havde bedre folk jo sagt ja før mig. Jeg ved godt, når de ringer til mig og siger, det er dig og tre andre, så er de jo ikke siddet sådan her. Okay, vi har fået ja fra Mads Mikkelsen, fra Kronprinsen og fra Michael Laudrup. Ja, nu mangler vi bare vapse. Altså, jamen, jeg ved godt, når de ringer til mig, så er det mere sådan noget med, okay, Peter Myggens mor har også sagt nej. Så. Og det er jo ikke noget, jeg siger. Det ved jeg jo. Det kan jeg høre på de ting, jeg bliver tilbudt. Nogle gange tænker jeg, det er jo bare noget, du finder på, det her. Altså, hvor de ringer og siger, vi vil høre, om du kunne tænke dig at sejle over Atlanta, havde sammen med Lars Løkke. Og jeg er sådan lidt, er det djævlen, der ringer, hva? For det er da mit personlige helvede, du lige har beskrevet der. Jeg kunne faktisk ikke forestille mig, du kunne foreslå noget værre. Jamen, umut er det også. Nu kan jeg faktisk godt forestille mig noget værre alligevel.